Nu er vi ude på landet i Thailand. Og vi er strandet, fordi at vi ikke har mere benzin på vores knallert. Så det er ikke så godt. Ellers er det meget flot. Der er mange rismarker. Lige nu sidder vi på en bænk og venter på hjælp. Så vi fik et lift. Nogle flinke fyre. Nu sidder vi bag i en truck. Det er meget godt. Luk bærkler. Det vil ikke så lidt dømrungene komme med. Du skal ikke falde ned, fordi fisk spiser mine fingre. Ja, det er godt. Cứ mua mẹ về tay mẹ. Ông làm đúng mà mẹ okay. Chị nó có chuyện ta. Phải. Masser af fisk. Kæmpe fisk. Masser af mad. Masser af familie. Masser af hygge. Knap så meget fest. Du med jeg når